I et lille fredet hus i Aalborg Midtby bor Birgitte Rode og hendes mand Claus Hvass. I stærk kontrast til kirkegården, som er nabo, er der her liv, så det basker. I den smukke baggård fornemmer man straks, hvad det hele går ud på. Lyden strømmer ind i mødet, og det er stærk lyd. I 1983 der fik vi et hus her i Aalborg, som ligger inde ved Hattriksgade Vesterbro, som hedder Klingklang-studiet nu. Og der startede vi med at indrette lokalerne. Det brugte vi lang tid på. Så vi holdt en reception i december 84, hvor vi åbnede med et 8-spors-studie. Og før det havde vi altså indspillet nogle plader med henholdsvis Walk the Walk og Johnny og de kolde dæmoner. Og så byggede vi på det, og vi byggede videre, og vi byggede igen. Og i 88 investerede vi så i et 24-spors-studie, som er fuldt professionelt pladekvalitet. In the morning, I can't go to sleep. Gruppen Well of Souls er et projekt, som jeg har fulgt løbende igennem 5 år, faktisk. Og de startede med at skrive nogle elendige numre. Og så blev de lidt bedre til at skrive numre. Og så pludselig så har de så skrevet et nummer, der hed Be Together. Og de spillede lidt live, og de var lidt uvenner, og så var de gode venner, og det var meget besværligt. Men da jeg hørte den der Be Together, så tænkte jeg, der er potentiale i det her, for de har en skide god sanger, og bassist, så det er sangeren, der også spiller bass, ikke? Og da jeg så synes, at kompositionerne begyndte at holde, som vi siger, at numrene var, altså de lød ikke længere, som om de øvede sig på at skrive musik, nu lød det som om, at de skrev musik. Hvor jeg opfordrede dem til at deltage i den talentkonkurrence, som Danmarks Radio laver hvert år. Og den gik de så hen og vandt. Så synes jeg allerede inden, at den der singleplade blev en realitet, at jeg godt ville lave noget med gruppen. Og vi lavede så en kontrakt om, at vi skulle indspille materiale til en LP. Og så gjorde vi så det, at vi hyrede en amerikansk producer. Og det har nok været en god investering. Både for studiet, altså Klingklangs renommé, og den lyd, der kommer ud af studiet, det er meget væsentligt. Men også for teknikernes know-how, i og med at man lærer jo noget ved at få sådan en udlandskapacitet, lærer man noget om international sound. Vi spurgte Claus Hvass, hvad han havde lært af at arbejde sammen med den amerikanske producer Bob Holmes. Det er jo the American way of sound. Altså det er jo meget spændende, fordi de har en anden lyd. Altså man snakker om en amerikansk lyd, man snakker om en europæisk og en engelsk lyd og sådan, og det er meget interessant at studere, hvad forskellen er. Og det er noget med mikrofonteknik og brug af effekter og mange andre ting. Optagerteknik. Hvad har det givet dig at arbejde sammen med ham? Større viden om lyd. Er hans arbejdsmetode meget anderledes end din? Nej. Men det er bare, man har, hvad kan man sige, næsten alle, der arbejder med lyd, de får nogle forskellige, hvad kan man sige, koncepter omkring. Man har en given opgave, så prøver man at sætte et koncept ned om at løse den opgave på en eller anden bestemt måde. Måske vil man have bandet skal spille det hele ind live, måske vil man lave det, man kalder lavkageprojekt, måske vil man noget helt tredje, måske vil man gå ud i en stor sal med en flot akustik og optage. Der er mange forskellige muligheder at gøre det på. Den må man ligesom vælge fra starten. Og så er det meget spændende at se en anden persons vurdering. Vi talte ligeledes med Bob Holmes omkring pladeproduktionen. What is your opinion about the technical standard here compared to the American? Well, like a lot of the equipment that we're using in this studio is the same equipment that I use in America, and it
just so happens that a lot of it is Danish made. It's, you know, TC Electronics and Lyric and a few other things which I can't remember are, you know, standard equipment in the U.S. too. And so it seems pretty much the same. I think once you're in a recording studio of this caliber, it's pretty much the same all around the world. Everyone's using pretty much the same equipment. What make an American producer go to Denmark? The music. The music. That's it was as simple as that. I had been in contact with the production company who had the band Well of Souls, and they'd sent me some tapes, and I liked what I heard, and they kept sending me tapes, and the band started sending me tapes, and the more I heard, the more I liked. So I ended up, you know, finally getting down to it and making a date and saying, I'll come over. You know, we only have so much time to make the record, and so it's one of those kind of things. And now, how is it to work with the Danish band? Well, I mean, it's great. The band is amazing, and they're all nice guys, which helps. But the most important thing is the music is really good, and I think the most common understanding we have is the music itself. I mean, we listen to the same kind of records. We, you know, talk music the exact same way. It's a pretty international language, I guess. Do you think Well of Souls have a chance international? Oh, most definitely. I mean, that's one of the reasons that I got involved, was because I thought that the music itself was very, very American. But she's a woman when she makes love. Efter Bob Holmes havde vi en snak med keyboardspilleren i Well of Souls, Per. Den her pladeproduktion, hvad har den betydet for dig og bandet? Sådan? Det ved jeg ikke. Det har været lidt af en... Det ved jeg ikke, det vil vise sig, hvad det får at betyde, men... Indtil videre? Det ved jeg ikke. Det har været enormt fedt, eller det har været enormt både sjovt og spændende, og hvad skal man sige, at lave det, altså fordi at det har været en ny oplevelse for os, ikke? Fordi vi har aldrig nogensinde prøvet at være i studiet på den måde før. Vi har bare prøvet at lave demobånd og sådan noget. Men den her gang var det som om, det lige pludselig var lidt mere alvorligt. Eller sådan noget. Hvad har det betydet at arbejde sådan noget? Det ved jeg ikke, det har været enormt spændende, fordi at det har været dels fordi at vi har været så heldige, at han stort set havde de samme meninger om musik, og havde opfattet vores musik på samme måde, som vi selv har, og så videre. Så der, på det punkt har vi været utrolig enige om, hvordan det skulle være, og så videre. Der har ikke rigtig været noget, vi har ikke været uenige om nogen ting, og sådan. Hvad kan han, som danskerne ikke kan? Det ved jeg ikke. Jeg tror simpelthen ikke, han kan noget, som der danskere ikke kan, men han har bare en anden tilgang til det, fordi han... det, der ligesom har været hans idé med at lave det her, det har været sådan, at det hele skulle laves så, hvad skal man sige, live-agtigt som muligt i studiet. Ikke? At det har været sådan, at vi simpelthen alle sammen skulle stå og spille på samme tid. Ikke? Og ikke noget med, at først tager vi den ene ting, så tager vi den næste, og så videre, som alle mulige danske producerer gør. Ikke? Det er de fleste danske producerer i hvert fald gør. Ikke? Og så især nok, fordi vores musik er så amerikansk, eller påvirket af udlandet, som den er, ikke? Så er det måske også været mest oplagt at få en amerikaner eller til at gøre det og producere den. Jeg har ligesom haft den mest naturlige tilgang til. Det bliver forhåbentlig udgivet i Danmark i løbet af efteråret. Og så vil Sing Sing der så prøver få masterbåndet solgt i udlandet. Eller til et engelsk plade, eller amerikansk, eller hvad det nu bliver, pladeselskab. Så forhåbentlig kommer den også ud i udlandet. Så alt i alt må man sige, det er gået op i en højere enhed, og det er blevet, efter min mening, et stinkende fedt produkt.
Hvad forventer du dig af det? Jeg forventer mig ikke noget særligt, altså egentlig. Jeg forventer, at gruppen får en LP ud, som maksimalt sælger 6.000 plader. Lige spørge, er det vanskeligt at markedsføre sådan en plade? Altså det er vanskeligt at markedsføre grupper fra Nordjylland. Fordi at jeg tror, det er 15 år siden Danmarks Radio har været oppe og optage en live-koncert i Aalborg, hvis ikke jeg husker helt forkert. Så kan man jo sige, at hvis Hans Otto Bisgaard ellers har tid, så kommer de formodentlig på Danmarks Radio. Hvis ikke han hellere vil være sammen med Anne Linnet den dag. Ved siden af at være pladeproducer underviser Birgitte på Aalborg Musikkonservatorium. Men hun spiller også selv en del, når der ellers er tid. For der er drøn på i klingklang. For eksempel var der i sidste uge besøg af en meget speciel herre. My name is Rick Hendricks. I play guitar. I'm a songwriter and performer. Yes. Been that all the time? Yes, that's most of my life, shall I say. You're related to the old one? Yes. Jimmy? Yeah. In which way? Well, Jimmy's dad and my dad are brothers. Rick Hendricks er i gang med at indspille nogle af hans numre sammen med nogle aalborgensiske musikere. Jeg kan dårligt huske, hvad det hedder. Henrik Vardenhus og nu har han det sidste Jan Poulsen. Og så har vi Christian Sivert i studiet i øjeblikket, som det først skal tage del i den session. Og så kommer Per Frost i næste uge og skal muligvis også komme. I came over to visit some few friends that I met in New York. They invited me over to do a couple of shows here and also do some recordings, which is going to be going on my album. So privileged being here, you know. So you're out with a new album? Right. You're recording here in this studio? Right. I'm starting my album here. Yes. So you use the local people as musicians? Exactly. Yes. I wanted to see what it was like on the other side of the water. And, it's beautiful, you know. It's beautiful. The musicians are incredible, too, as well as the people, you know. But I just wanted to change the pace. That's all. Yeah. What do you think the result of this session you make here will be? I think it's going to be a success. I feel really good here, and that's one of the reasons why I'll be back here, because I like the atmosphere here, recording. You know, very peaceful, the environment, beautiful. Okay, that's great. So you are mixing in the last this afternoon? Right. Or what time will the record be on the street now? It won't be probably till about 3 months. It won't be about 3 months when I have it. Here in Denmark? Yeah, yes, I remember so. Look forward. All right. Thank you very much. It's my pleasure. Okay. Altså, nu ligger det sådan, at vi faktisk også udover at producere musik, så laver vi også noget booking. Og der er vi på vej med en singleplade for et Aalborg Orkester, som hedder Uhæmmet Jysk. Og de synger på dansk. Og så arbejder jeg ved siden af med et andet aalborgensisk band, som også synger på dansk, men som vi ikke udgiver plader med. Det er sådan en lidt anderledes situation, men hvor vi laver PR og laver jobs til dem. Og det er det, der hedder Poul Åge og Paradiset, som er et genialt bud på et nyt John Mogensen orkester. Og der må jeg sige, at begge de to bands, både Uhæmmet Jysk og Poul Åge og Paradiset, har et meget stort græn af humor i sig. Og det er noget, vi sætter stor pris på, når det er på dansk.
så lidt om Birgitte og de andre. Mediecentrets musik holder snart tilbage fra et nyt sted med gang i den.